I dag har vi lavet en lille optagelse med en gennemgang af hundens dæmpende signaler. Dæmpende signaler, det er den del af hundens sprog, som omhandler den positive kommunikation. Det vil sige signaler, som hunden udsender for at dæmpe angst eller usikkerhed hos en modpart. Det kan være for at undgå konflikter eller aggressioner. Hunden er et fantastisk flokdyr, som er rigtig god til at leve sammen, både i flok med andre hunde, men også med os mennesker, uden at der opstår de her store konflikter. Og det gør den blandt andet ved hjælp af dæmpende signaler. Det er også noget, den bruger for at bekræfte god stemning, for at fortælle, det er rigtig hyggeligt det her. Vi har det godt sammen. Jeg vil gerne lege mere, eller jeg vil i det hele taget gerne lege med dig, eller jeg vil gerne nusse med dig. Hunden har 28 dæmpende signaler. Det svarer lidt til de 28 bogstaver, vi har i vores alfabet, hvor vi kan sætte dem sammen på forskellige måder og få ord, som vi igen sætter sammen og får et sprog, som vi kan bruge til at kommunikere med. Ligesådan er det lidt med hundens dæmpende signaler. Den kan godt sætte dem sammen og bruge flere af dem til at kommunikere med. En af grundene til, at det kan være en rigtig, rigtig god idé at sætte sig ind i sin hunds sprog, det er, at vi vil jo også gerne have, at den lærer nogle af vores ord at kende. Det kan for eksempel være sit eller dæk, plads, kom. Alle de her ting. Vi vil også gerne, at den lærer at kommunikere med os ved for eksempel at have øjenkontakt med os, kigge på os, og på den måde have en kommunikation med os. Og nogle hunde tager faktisk også noget af vores til sig. Vi har for eksempel Sasha, som smiler rigtig, rigtig meget. Og det er jo noget, hun har taget til sig fra os mennesker. Og så har hun lært at få en bestemt reaktion på at smile til os. Og det er jo fantastisk, at hunde kan lære noget af vores sprog, både vores verbale sprog, selvom de ikke kan gentage sit og dæk og kom og så videre, så lærer de trods alt, hvad det er, vi kommunikerer til dem. Og der kan vi også både for at fremme en god kommunikation med vores hund, men også af respekt over for vores hund, og for at have et rigtig godt og positivt samliv og et rigt samliv med vores hund, lære dens sprog at kende. Vi bliver selvfølgelig aldrig eksperter i at tale det her sprog, men der er dele af det i hvert fald, som vi kan efterligne, og vi kommer til at tale det med ret kraftig accent, tror jeg, hunde vil sige, men vi kan stadigvæk godt efterligne det, og hunde vil kunne lære at forstå, hvad det er, vi siger, plus at vi vil kunne undgå nogle misforståelser med vores hund. Vi vil kunne undgå nogle konflikter med hunden, som ikke fører til noget positivt. Nogle af hundens dæmpende signaler, det er for eksempel at gabe, slikke sig om munden, smaske, knibe øjnene let sammen. Det er sådan nogle dæmpende signaler, man ofte vil opleve ved sin hund, hvis man sidder og kæler med sin hund, hygger sig i sofaen. Så vil en hund ofte smaske lidt, eller slikke sig om munden, lave et ordentligt gab, og man tænker, nå, er du træt? Eller siger til den, hvad så er du træt? Det vil ikke være derfor, den gaber. Det vil være, fordi den siger til dig, vi hygger os, vi har det rart. Jeg vil gerne bekræfte over for dig, at det her, det er god stemning for mig. Det er rigtig rart at sidde og se nyhederne, eller fodboldkamp, eller den her film sammen med dig. Og det hygger vi os med, og det vil jeg gerne kommunikere til dig, at jeg også hygger mig med. Nogle af hundens dæmpende signaler, dem oplever vi så ikke helt som så positive. En ting er, at det er måske okay, hunden den smasker lidt ind i sofaen, men noget af det oplever vi ikke i samme grad som så positiv. Eller vi mistolker det, fordi vi lægger nogle menneskelige følelser ned over hunden. Det kan være, at vi kommer hjem fra arbejde. Hunden har splittet en toiletrulle af og lavet konfetti ud over det hele, og den har tykket i en hjemmesko, så den er blevet til en sommerhat. Og så hisser vi os op, og hunden sænker blikket, vender hovedet lidt nedad mod jorden, drejer hovedet ud til siden, sætter sig ned, måske lægger sig ned, og vi tænker, ja,
Det har du også god grund til at have dårlig samvittighed. Problemet er bare, at det er en menneskelig følelse. Hunden har ikke dårlig samvittighed. Den ved ikke, hvorfor du er sur. Den kunne høre, at du kørte ind i indkørslen. Den blev rigtig, rigtig glad. Det er måske flere timer siden, den splittede de her ting ad. Og den blev så glad for at høre, at du kom hjem. Og så kommer du ind ad døren, ser hjemmeskoen og toiletpapirkonfettiet, og så hisser du dig ellers op. Og hunden tænker, det er virkelig trist, fordi jeg glædede mig sådan. Så den udsender nogle dæmpende signaler for at prøve at dæmpe din aggression. Ikke fordi den har dårlig samvittighed og kobler det sammen med toiletrullen og hjemmeskoen, men fordi den gerne vil have dig i en bedre stemning. Fordi den gerne vil tilbage der, hvor I har det rart, og have en bekræftelse på, at I har det rart sammen. Der er også nogle ting, vi oplever som super provokerende i de her dæmpende signaler, og hvis man så ikke kender dem, så oplever man måske bare sin unghund som rigtig, rigtig provokerende. Man har lært den at komme, når man kalder, da den var hvalp, og man tænker, det sidder lige i skabet. Vi har gået til hvalpetræning. Da vi afsluttede hvalpeholdet der, det sad bare, den kom, bum, når det var. Så sætter teenagealderen for alvor ind, ud, smutter intelligensen på hunden nogle gange, og man er i hundeskoven, den møder en anden hund, og så står man der, og man kalder, og man skulle videre, for der var også noget, man skulle nå, og hunden kommer ikke, og man hisser sig mere op, og kom nu! Og så endelig, så begynder hunden at komme hen imod en, og det kan være, at den enten går super langsomt, og man tænker, det var da virkelig provokerende. Eller det kan være, den løfter ben og tisser, og man tænker, det gør du jo bare for at trække tiden ud. Vi har været rundt i hele hundeskoven. Du har tisset 7 gange. Det er jo bare for at være provokerende. Men det er det ikke. Begge dele er dæmpende signaler, som hunden udsender for at sige, kan vi ikke slutte fred igen? Du er meget vred, og kunne vi ikke få den gode stemning tilbage? Så udsender den nogle dæmpende signaler, som den kan udsende på afstand til dig ved for eksempel at gå langsomt. Det kan være, at den trykker kroppen lidt ned mod jorden, mens den går. Eller det kan være, at den stopper op og løfter ben, eller sætter sig ned og tisser. Og det er ikke noget, den gør for at provokere dig. Det er noget, den gør for at kommunikere til dig, at den gerne vil have den gode stemning tilbage, at den gerne vil dæmpe din aggression for dig, nu når du er så ophidset. Så ved at kende de her dæmpende signaler, så har vi mulighed for at få en langt bedre kommunikation med vores hund. Vi kan afkode noget, så det måske rent faktisk dæmper vores aggression og siger, at den er ikke provokerende. Eller, jeg ved godt, du ikke har dårlig samvittighed. Det kan ikke nytte noget, at jeg skælder dig ud for toiletpapirrullen nu her. For det er for sent. Den kan ikke koble din skæld ud sammen med toiletpapirrullen. Og så næste gang, så må vi have husket at have lukket døren ind til badeværelset. Eller hvordan vi nu kan løse problemet, sådan at det ikke bliver en tilbagevendende dårlig vane, hvor hunden synes, det er sjovt. Men vi kan ikke løse det ved at skælde ud for noget, som hunden måske gjorde for flere timer siden, og ikke kan koble sammen med den aggression, vi viser hunden nu her. Så ved at kende de her signaler, så kan vi bedre læse vores hund. Vi kan bedre leve sammen med vores hund. Vi kan bedre læse vores hund, når den møder andre hunde, og kommunikere med dem, og se, er det venlig kommunikation, eller trækker det her op til en konflikt. Og vi kan måske også ved at blive gode til at øve os i det, som jeg sagde før, komme til at kommunikere med vores hund på deres sprog. Godt nok med kraftig accent, men det kan jo for eksempel være gavnligt, hvis man har en teenagehund, der er lidt usikker på sig selv, og man gerne vil have den med i et eller andet, så kan man jo udsende nogle af de her dæmpende signaler. Det kan være, at man kan smaske lidt for at berolige. Det kan være, at man har en hund, der har haft dårlige oplevelser hen ved dyrlægen, og er virkelig ked af at komme derhen igen. Men man skal jo til dyrlægen med sin hund nogle gange. Man kan ikke tage hele den dårlige oplevelse fra hunden nødvendigvis. Men man kan udsende nogle af de her dæmpende signaler til hunden, der kommunikerer til hunden. Det er okay. Du kan godt slippe noget af din usikkerhed og din angst, fordi det er okay. Jeg er her sammen med dig i det. Det kan være, at man har fået en hundehvalp hjem. Det er jo et kæmpe
kæmpe chok, vi giver sådan en hundevalp. Den er 8 uger, selvom vi som opdrætter går langt for at socialisere vores valpe, give dem gode oplevelser, give dem en masse plus på kontoen, så er de jo kun 8 uger, når de rejser fra os. Så det er meget, meget voldsomt. Der kommer et fuldstændig, eller stort set mange gange, så har man jo mødt valpen mindst 1 gang, og nogle gange også flere gange, men stadigvæk et stort set fremmed menneske, som kommer og tager hundevalpen væk fra sin mor, fra søskende, fra andre hunde, den måske har levet sammen med, fra det hjem, den kender, fra de mennesker, den kender, sætter den ud i en bil, den ikke kender, og tager den til et sted, den slet ikke kender. Og det kan vi formentlig godt forstå, at selv en velsocialiseret hundevalp godt kan få en wow-oplevelse ud af det her. Og hvis man har sat sig ind i nogle af de her dæmpende signaler, så kan man jo hjælpe sin hundevalp. I stedet for sådan at komme gående hen imod den, foroverbøjet, med store øjne, der kigger på den, og egentlig måske virke truende på hundevalpen, fordi den ikke kender dig. Så kan man sætte sig ned på huk, vende hovedet væk fra sin hundevalp, smaske, blink lidt med øjnene, eventuelt slikke sig om munden, gabe lidt. Og det er jo noget, vi alle sammen kan gøre. Også når vi møder en fremmed hund, der måske udsender nogle signaler, der er lidt usikre. Det er noget, vi kan lære vores børn at gøre. Og udvise nogle af de her dæmpende signaler over for hunden. Og har man så en hundevalp fra et velsocialiseret sted, jamen så vil de vide, at mennesker, det er en rar oplevelse. Og så selvom jeg er blevet taget væk af det her menneske til et fremmed sted, jeg kender ikke det her sted, jeg føler mig godt nok meget alene og meget usikker lige nu, jamen så i og med, at du udsender de her dæmpende signaler, et sprog, som hunden har lært af sin mor, og lært det af sine kulsøskende, og eventuelt af de hunde, den har levet sammen med, hvis det er fra en kennel, hvor der er flere hunde, jamen så kan man hjælpe sin hundevalp til at sige, okay, det er måske slet ikke så farligt. Jeg vil gerne gå ind i en kontakt med det her menneske, som nu har hentet mig, og som så gerne vil snakke med mig, osv. Så at kunne snakke noget af sin hunds sprog, kan være en fantastisk hjælp, både for ejer og for hund, uanset om man har en hundevalp, om man har en ung hund, om man har en voksen hund. Og det kan faktisk også være rigtig, rigtig sjovt. Personligt synes jeg, det er så sjovt. Vi har Louis, som elsker at sidde på en stol. Og det er så hyggeligt at sidde og snakke med Louis. Bare om, hvor hyggeligt vi har det. Vi behøver ikke røre ved hinanden, men bare sidde og have kontakt med Louis og sidde og smaske lidt sammen med ham. Ræk lidt tungen ud, knib øjnene lidt sammen og se, hvordan han svarer på det nærmest øjeblikkeligt. Det er smadret hyggeligt at opleve, at man har den der og faktisk kan snakke med sin hund.